Det du tager dig ind i hjørnet er her, ikke? Nej, jeg tegner sådan... Kun sådan 3 streger lige der. Aller flotteste diller. Prøv at se min gun. Jeg skal lige finde en Sigma gun. Wow, hvad er det der? Ja. Er den AKM? Ja, noget af det. Min gun var lidt insane, oh my. Nå, gun. What we choose? Der er meget stille. Hej Dan! Halløj. Halløj. Halløj min ven. Kom her. Ej, hey! Heller! Swinger ikke der way. Er du sikker? Din Wow. Nej, jeg har en AMD 65. Ah. Den er også, det ser vi den kan. Den er meget swaggy. Nå, men ret, lad os tjekke mig. Vi skulle tage den her på night. Vi skulle tage den på night mission. Nå, så skulle jeg... den der 2 til... jeg glemte at trække min ting. Pushing forward. Bag taxien. Taxien. Ser du flere? Tja, jeg tror ikke, der er flere. Jeg kigger lige. Der er vist ikke flere. Jeg havde lige glemt at trække min... Der er larm. Oh my god, jeg bad det ind. Oh no, jeg tror jeg. Jeg så ham klar. Kom. Vi clear hele første etage. Okay. Ej. Jeg rykker ind. Night vision. Ja. Hey. Okay, der er ikke nogen her. Jeg kommer. Der er nogen her. Jeg prøver at dræbe ham. I'm coming. Kom. Let's What the go. hell? Let's go. Chat mangler resten af first point. Ja, det er rigtigt. Up. Hvad er du på? Up. Er du klar? Nej. Det ved ikke. Hello? Hvor er det skud fra? Nej, oppe. Jeg pusher. Der er 2. Nej. Chat er på henrettet, men jeg kommer bag nu. Nej. Min lille Nikolaj. Nej, jeg prøver at redde ham. Og nu er jeg død. Freak er hans position. Ja. Pa. Spawner igen. Goofy Cooper! Jeg prøver at redde dig. Og så sacrifice mig selv, men du er allerede nået respawn. Second, boys. Nå, altså, du kunne ikke have reddet mig, jeg var finished. Det kunne du godt lige have sagt. Hvordan skal jeg sige det, når jeg er død? Vis mig et tegn. Vis mig din dealer. Strike mig down eller sådan noget. Nej, jeg straks skyder dig, mens du er død. I got you. Fik du alt? Nej. Ja, alt død. Det er ikke det der pis, hvor der er sådan en idiot. Hallo? Jeg er klar. Hvor gør han? Au! Du skød mig! Jeg skød dig ikke.
Kom, hvis du ikke holder sådan, når man skyder. Det er sådan en gangsters Jeg gør har kun det. en hånd på. Ja, det er gangsters. Det er ligesom vi lærte i den der ene goofy robot Ja, movie. Chappie. Er du klar? Yes. Open the door. Clear. Are you klar? Yes, sir. Nej. Breach. Clear. Er du klar? Open. Clear. Er du klar? Ja. Clear, ikke clear. Nice. Det var ikke så clear igen. Nej. Sidste dør herovre er også taget. Ja. Taget er ret ligegyldigt dog. I mean, hvis vi får det, bomben defused. Nej, jeg er død. Red mig! Red mig! Hold nu kæft! Åh, du kan høre mig. Fedt. Ja, virk! Tak. Jeg kunne godt høre dig. Nå, jeg ved ikke, hvornår man kan høre mig ikke. Jeg tror godt man kan høre, når man er knocked. Ja. Her, bag. Nej, jeg har ikke fucking trigget den igen. Ups. Rookie mistake. Ja. Ja, jeg fandt ud af at tage 2 skud med. Det er nok. Superware. Come stick with me. Ja, vi bliver der fucking bombe, ikke? Vi bliver nødt til, og hvis det ikke virker den her gang, så bliver vi nødt til at sætte en YouTube-tutorial. Ja. Det gør det faktisk. Kom. Up and away. Hvordan? Jeg er herovre, vi tager herovre. Crap. Jeg har prøvet at komme muligvis noget med. Nej! Fanden, altså nu stopper du med. Ja, han kan ikke revive mig, så kan en dumbass. Han ved det ikke engang. Haha, han er så dårlig, jeg skal go fucking... Sorry! Wow, den her gun er sgu da cool. Hvis du kommer ind, så skyder jeg dig. Held og lykke med det. Jeg har taget friendly fire off. Det har dræbt mig. Det ved vi nok. Gider jeg sikkert prøve. Jeg har en bombe! Ja, Jeg har en bombe! jeg har... Nej, det har du da også. Jeg fucking springer den her dør åben. Gør du det? Fuck. Plade. Ja, det er sådan. Jeg kan ikke huske, hvordan fuck man går. Du skal hive den her ring, men det kan jeg aldrig gøre. Der er en video, men det er sikkert. Der. Jeg tror, man skal skyde Løb den. i ringen. Man skal skyde Nej, jeg har gjort det. Jeg har gjort det før, men jeg kan ikke få fat. Nej. Ryk op! Stort rum. Det er et meget stort rum, der tror jeg det er bomberum. Jeg tager night vision på. Jeg går ind først. Jeg tjekker højre side. Mange rum. Jeg er dizzy. Der er ikke nogen bombe. Bomber klart. Det er sådan mærkeligt, den her gun. Jeg har taget en AUG, og jeg er nødt til at reload min... Ja. Ikke lige nu. Ikke lige nu. Jeg er lige i gang med nu. Jeg er i gang med VR, men ikke lige nu. Det er lækkert, det der. Jeg skal nok gå, når jeg er færdig med den her. Ja, jeg skal nok gå. Åben. Han prøvede at slå ham der. Slå mig! Dumt, dreng. Det var sejt, det der. Hvad fuck laver han? Nu er en ny update. Er vi klar? Er der nogen, der gemmer sig ude på toilettet? Det er der ikke. Skib toilet. Men Dan, du sagde, man kunne tale til dem. Jeg vil gerne prøve, hvad man gør. Ja. Den der nye update. Hey, come follow me. Jeg ved bare ikke, put hvordan the man gun gør. down. Vi skal herover. Det er også det skete i. Så. Kom on. Tag på det. Au.
Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg prøver at være smart. Jeg er ikke smart. Hey, du skal så ikke skyde. Det kan forstyrre børnene, der prøver at sove i området. Jeg har hacket den. Nå, gør du? Ja. Ja, du åbner døren. Du er godt klar. Du Ja, gå derind igennem, så biber den ikke. Må jeg ikke tage... Jeg vil gerne være hacker denne gang. Okay. Åh, it's not it. Jeg er ikke Op og nu. Her. Ind i, Hey, no can. ind i toilettet. Skibbity! Er der nogen skibbities toilet herinde? Nej. Det er der ikke. No skibbities. Er du klar? Jeg tror, No dirt. Nej, den er ikke. Nej. Der er langt, jeg går til højre. Spiller det der? Er du? Den, men der er en dør her, vi skal tjekke først. Der er en person derinde. Wow, mange kommer ikke. Nej, han rejser op! Oh my god! Han er en zombie! Han er død. Der er en til. Så han er død. Der er en til! Nej. Hvor? Du kan se ham herovre fra. Han er død, tror jeg. Kom. Jeg åbner den. Der var en der. Kom over til den anden var dør. klar for mig. Der er en dør herovre, kom. Okay. Der er en dør bag den her. Men kom nu herover, vi skal lige klire det her sted først. Men er det ikke inde det samme sted? Jo. Nå, det bum. Ikke gå der på den endnu. Jeg har lidt wirecut og servercut. Okay, vil du gerne... Så jeg skal sige farver, tror jeg. Det er sjovt farver, men jeg ved ikke lige om det virker så godt. Kom ind. Hurtigt. Okay. Hvad den fuck åbner den? Den åbner langt. Motion tape. Blå. Purple. Nej! Blå. Purple. Kig se! Er du... Altså... Purple. Purple. Purple igen, tror jeg. Purple igen. Purple igen. Grøn. Blå. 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 Yellow. Yellow.